gerne lige vise jer en lille ting, jeg ofte gør, for at være sikker på, at jeg har lavet sæben virke længe nok, når jeg vasker hænder. Det er at stå og lege lidt med det, for det er nemlig sådan, at man kan puste sæbebobler med håndsæben. Det kræver, at man har våde nok hænder, og man har rigtig mængde sæbe. Men hvis man ellers har det, så er det helt fantastisk. Så gør det næste gang, du skal vaske hænder.